og velkommen til Slagelse Politik. Hvad hedder du? Jeg hedder Ditte Frederiksen. Hvilken slags politibetjent er du? Jeg er det, som der hedder ordenspolitiet. Det vil sige, det er os, der kører ud på gaden. Så det er også især i uniformer, der kører i de her politibiler. Okay. Hvor gammel skal man være for at være politimand? For at komme ind i politiet skal man officielt være 29 år. Altså man skal være under 29, men man skal være over 21. Så mellem 21 og 29 år. Men hvis nu der er nogen, som der lige er fyldt 30, som der er rigtig dygtige på de punkter, som der bliver lagt vægt på her hos politiet, så kan man godt komme ind. Hvor lang tid har du været politimand? Jeg er næsten lige blevet færdig med at gå i skole. Så det vil sige, at nu har jeg været igennem PG1, PG2, PG3 og PG4. Så jeg har været politibetjent i godt 4 år. Okay. Hvordan foregår en anholdelse? En anholdelse kan foregå på mange forskellige måder. Men ofte så er det noget med, at man har været i byen, at man er blevet fuld, og så er man kommet op og slås. Og så er det, vi kommer frem. Der er nogen, der ringer efter politiet, og vi kommer frem i de her biler. Og så er det så, at vi hjælper med at få bragt orden på stedet igen. Og tit så er det noget med, at så er der ingen, som der skal væk derfra. Måske har han ikke engang rigtig gjort andet end bare været op og slås, og ikke rigtig vil gøre, som vi beder ham om, så kan man blive anholdt. Og det er jo noget med, at vi fortæller folk, at nu er du anholdt. Man får måske håndjern på, hænderne om på ryggen og håndjern på, hvis nu vi ikke er sikre på, om personen virker voldsom over for os også. Så er vi nødt til at give dem håndjern på. Hvad er en destination? Hvem kommer i en destination? Ja. Det er netop dem, som der er blevet anholdt, der kan komme i detentionen. Og i detentionen putter vi kun mennesker, som der enten er påvirket af alkohol eller af stoffer. Hvordan stopper I en tyv i en indbrud? Ja, det er desværre rigtig sjældent, at vi kommer ud og gør det. Vi kommer tit et lille skridt efter, at tyven har været til et indbrud. Folk ringer tit, at de er kommet hjem og har opdaget, hov, vi har haft indbrud. Der er måske blevet slået et hul i en rude. Men når vi er så heldige at køre forbi et sted, hvor der er et indbrud i gang, så løber vi selvfølgelig ind til huset, og så er vi jo to i en politibil, så vi forsøger at få omringet huset, kan man sige. Sørge for, at personen måske bliver inde i huset. Og så kan man jo gå ind og anholde, sige, at nu er vi her. Og måske har vi hunde med, så vi er heldige og kan løbe efter dem, hvis nu de forsøger at løbe. Ja. Og så, ja, så er det den procedure, som jeg sagde før, når man bliver anholdt, ikke? Ja. Hvad er reglerne for brug af de pistoler der? Ja, reglerne er simpelthen helt kort, at vi ikke må bruge pistolen, hvis der ikke er et angreb mod nogle andre mennesker. Det kan være mod os selv eller mod nogle andre borgere. Hvad sker der, hvis de skyder ind med de pistoler her? Ja, så er der sådan en lang procedure, vi skal igennem. Det er sådan noget formelt noget med, at vi skal skrive en masse ned om, hvorfor vi har skudt. Fordi det er ikke ret tit, at politiet i Danmark skyder nogen, heldigvis. Så det er en lang procedure, vi skal igennem. Ja. Hvilke love er der for politiet? Der er jo heldigvis de samme love for politiet, som der er for alle andre mennesker. Vi skal opfylde de love, som politikerne de stikker ud til os, at det er sådan, som vi må leve efter i Danmark. Og det politiet er ikke på nogen måde anderledes end alle andre mennesker. Vi skal opfylde de samme krav. Ja. Hvordan er reglerne for brug over for vold for kriminelle og voldforbrydere? Hvordan reglerne er? Ja. Ja. Altså igen, så skal vi behandle alle mennesker ens. Så uanset om det er en forbryder eller et helt almindeligt menneske, vi står overfor, så som udgangspunkt, så taler vi pænt til folk, og vi opfører os ordentligt over for folk. Hvordan beskytter I over for voldsforbrydere? Jamen, altså vi har selvfølgelig vores stav og vores håndjern og vores pistol. Det er ligesom de midler, vi har til at beskytte os med. Men det, jeg bruger allermest, det er at snakke ordentligt til folk. Og så er der ikke ret mange, der har lyst til at slås. Hvis bare man behandler folk pænt, så bliver vi jo også som udgangspunkt behandlet pænt selv. Ja. Har I altid skudsikre veste på? Nej, faktisk aldrig. Kun når vi kører til det, vi kalder auktioner. Når vi kører ud til nogen, som vi ved måske har sat sig ind i et hus og vil gøre noget slemt ved nogle andre mennesker. Ellers så bruger vi ikke skudsikre veste. Hvor mange gange kommer I til skade? Man kan sagtens komme til skade, men det er selvfølgelig ikke så tit, at vi kommer alvorligt til skade.
Men man kan jo komme til skade, ligesom almindelige mennesker ved at falde og sådan noget. Men når man skal løbe efter nogen, eller lige få brækket en finger lidt den anden vej. Men ellers så kommer vi ikke til skade. Det gør vi ikke. Hvad sker der, hvis der er en, der kan gå ind og slå på det? Ja, det finder vi os ikke i. Der er ikke nogen, der skal slå på politiet. Så er vi jo altid to i en bil. Og hvis der er nogen, der laver direkte angreb mod mig, så har jeg en lille knap på min radio, som jeg også kan trykke på, så jeg kalder assistance. Det vil sige, så kommer alle politier, der overhovedet kan komme, de kommer og vil hjælpe mig. Ja. For vi passer godt på hinanden, ligesom alle andre mennesker selvfølgelig også passer godt på dem, de har kære, så passer vi rigtig godt på hinanden. Ja. Så lige så snart er der nogen, der laver et udfald mod mig, så må jeg selvfølgelig bruge min stav som udgangspunkt, eller hvis jeg føler mig truet på livet, så må jeg selvfølgelig også bruge min pistol. Men mine kollegaer, de er rigtig hurtige så til at komme hen og hjælpe mig. Så det er jeg slet ikke bange for. Hvor mange penge tjener man som politimand? Alt for lidt. Vi tjener ikke mere end alle andre mennesker gør. Så det er lige omkring 20.000 om måneden. Okay. Hvor mange timer er du på arbejde? Jeg er ikke på arbejde mere end alle andre mennesker. Vi er på arbejde i gennemsnit 37 timer om ugen. Så det vil sige sådan 5 dage om ugen, 4 dage hver tredje uge cirka. Men så er det så, fordi vi arbejder i weekenderne og om natten, så har vi selvfølgelig fri på nogle andre tidspunkter. Så jeg har måske 2 fridage på en almindelig uge, men så arbejder jeg i weekenden i stedet for. Så helt almindeligt, ligesom alle andre mennesker. Okay. Mm-hmm. Tak for interviewet. Selv tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Johannes Skræ Lassen. Hvilken slags politibetjent er du? Jeg er kriminalmand, sådan i daglig tale kriminalmand. Jeg er mellemleder og har også en titel, der hedder vicekriminalkommissær. Det vil sige, at jeg er efterforskningsleder i tyveri- og røveriafdelingen og også narkoafdelingen her i Slagelse Politi. Så det er mig, der sidder og læser alle nye sager, som typisk er kommet ind via ordenspolitiet eller beredskab, eller folk har ringet ind og anmeldt noget, og så læser jeg dem igennem og vurderer, om hvad der skal gøres ved dem, og om det er noget, vi kan gøre noget ved. Hvor mange betjente er I Slagelse? I Slagelse i alt cirka 150, hvor de 120 er i ordenspolitiet, og de 30 i kriminalpolitiet. Hvad laver du som kriminalbetjent? Jeg plejer at sige det sådan populært, at jeg fanger banditter. Men nu er jeg jo blevet mellemleder, så det har jeg sådan set folk til, som jeg beskrev før. Så udvælger jeg, hvilke sager jeg synes, vi har ressourcer og tid til at tage os af. Hvordan efterforsker I forskellige sager? Uha. Det var et stort spørgsmål, for det er jo tyverisager for eksempel, de bliver ikke behandlet ens hver gang. Det afhænger af, hvad sagen indeholder. Enten så har man måske set en gerningsmand, og så går man ud og leder efter en, der har et bestemt udseende. Eller også så er der stjålet noget meget specielt, som vi så går ud og ser, om vi kan finde det, der er stjålet. Vi går ud og forhører hos naboer, og vi sætter efterlysninger i aviser og i fjernsyn. Og i det hele taget, så kan vi slet ikke, vi kan ikke finde ud af noget som helst, uden at vi har befolkningen med os, som vi håber har øjne og ører åbne, og så fortæller politiet, hvad de har set. Det er sådan set det. Man kan næsten sige, at vi er en slags samlecentral, en koordinerende del for oplysninger for spor, som kommer ind i en stor kasse til den her efterforskning, og så er det så også der finder ud af, hvordan i hvilken retning vi måske skal lede efter en gerningsmand. Okay. Hvor mange sager får I opklaret? Det er også vanskeligt, men i forhold til, hvad der bliver anmeldt, det er jo et stort tal, så tror jeg vel generelt, vi har en opklaringsprocent på det er vel et sted mellem 10-20%. Hvad sker der med de sager, I ikke får opklaret? Det er også en af mine opgaver, det er at være med til at vurdere, om vi kan gøre mere i sagerne, og beslutte, hvornår vi skal stoppe en efterforskning. Og så bliver de lagt i det, der hedder bureau. Men bureau, det er ikke længere væk, end at når der kommer nye oplysninger til sagen, så kan de tages op igen. Og så starter man videre på en efterforskning derfra. Så alle sagerne ligger her på politigården og venter efter nogle bestemte regler i et bestemt antal år, for det tyverisager kan blive for gamle. Andre typer sager kan også blive for gamle, og så ryger de simpelthen ud i systemet, så man kun har dem som statistik. Okay.
Hvor lang tid tager det, før han sagde, at han er glemt? Jamen, i disse herlige EDB-tider, der bliver en sag stort set aldrig glemt. Der er to ting, man skal være opmærksom på, hvis vi snakker om straffeattester, som almindelige mennesker kan få udstedt af politiet til brug ved ansøgninger og sådan noget. Der er nogle bestemte regler for, hvornår det, man har lavet kriminalitet, at det skal være slettet af sin egen straffeattest, så man kan få en såkaldt ren igen. Men man har aldrig nogensinde slettet ved politiet. Politiet vil altid kunne se også meget gamle små sigtelser, små overtrædelser. Det kan vi altid se. Okay. Hvordan vil I forebygge kriminalitet? Jamen, vi har folk, der tager ud i folkeskolerne og underviser på forskellige klassetrin om politiets arbejde og hvad der i øvrigt, hvilke konsekvenser det har, hvis man laver kriminalitet af den ene eller anden art. Både i de små klasser, der er det tyveri, vi går ud og underviser i, og starter med færdsel helt ned i 0. og 1. Ikke? Men så, og det er jo også en slags kriminalitet, hvis ikke man følger færdselsreglerne. Men så bliver det tyveri længere op i skoleklasserne, og til sidst så begynder man at snakke om narkoproblemer, som jo er meget op i tiden i de større klasser. Så det er sådan noget, vi følger meget op i folkeskolerne. Forsøger at præge dem, mens de er helt unge. Er der rigtigt nogle gange, at civilklæde? Ja, vi er civilklæde. Ja. Ja. Hvorfor? Jamen, det er fordi, vi har en opfattelse af, at hvis vi gik rundt i uniform, så er vi dem, der har lyst til at gemme sig for os, at så vil de nok gøre større nummer ud af det, hvis der render uniformeret politi rundt i gaderne. Så derfor er alt kriminalpoliti, de er civile. Og faktisk har vi en afdeling af vores ordenspoliti, også i civil, som kan gå rundt på byens værtshuse og barer og griller og kigge på de unge mennesker og stå og spise en pølse og drikke en cola sammen med dem, uden at de egentlig ved, at det er politifolk for at holde øje med dem. Hvis de stiller sig op i uniformen, så vil de jo ikke fange ret mange banditter. Mm. Så det siger sig selv. Derfor kører kriminalpolitiet også i civile biler, når vi skal ud. Hvis der sker et bankrøveri, og vi kører til et bankrøveri, så kører vi faktisk sjældent med babu og blå blink på. For det så er vi jo helt sikre på, at vi jager banditterne væk. For er der noget, vi gerne vil, så er det fange nogle banditter. Så vi kører stærkt i vores civile biler, for ikke at skræmme tyvene væk, for ikke at gøre dem opmærksom på, at vi er på vej. Og det har vi stor held til, at vi kan snige os frem i civile biler og civil tøj. Hvor tit bruger computer til jeres arbejde? Hele tiden. Vi kan stort set intet i dag uden vores computer. Vi skriver alle vores rapporter på computer, vi holder styr på alle vores rapporter på computer, og vi efterforsker på computer. Adgang til alle vores registre, kriminalregister, folkregister, det foregår via computer. Vi er her alt helt på spanden, hvis ikke vi har vores computer i dag. Jeg ved, I har en hjemmeside. Hvorfor? Fordi der er mange, der er interesseret i politiets arbejde. Der er mange, der gerne vil kigge os over skulderen. Der er frygtelig mange, der har politiscannere og lytter med på politiets radiokommunikation. Det er der nogen, der synes, der er sjovt. Og det må man rent faktisk godt i dag. Man må godt lytte med på politiets radio. Man må bare ikke bruge til noget. Men hjemmesiden, den henvender sig primært som en slags reklame for politiet, også fordi vi skal have hjælp. Vi lægger jo efterlysninger ud på siderne, hvor vi anmoder befolkningen om hjælp i forskellige sager. Ligesom jeg nævnte før, vi har ikke nogen glaskugle, hvor vi kan sidde og kigge i og få en åbenbaring. Vi kan kun det, som folk fortæller os derude. Okay. Hvor mange opkald får I om dagen? Her i Slagelse, som jo også er 112 central, der har jeg hørt et tal for nylig, der hedder noget med 8. Vi er oppe på omkring 8.000 opkald om måneden. Passer det ikke, Henning? Ja, omkring det er vi på det niveau, vi er nu. Så det vil jo sige omkring 100.000 opkald om året. Det er vi tæt på, jo. Okay. Er der nogen, der laver telefonfis med jer? Ja, indimellem er der nogle drenge, der våger pelsen og laver telefonfis. Sådan vil det jo være. Og vi andre, vi har også været drenge, så det, hvis det kun sker et par gange, så går det nok, men hvis der er nogen, der ikke forstår grænsen, så kan vi jo spore dem. Vi kan jo spore alle telefoner. Så finder vi dem, og så får de en røffel for det.
Hvad er straffen egentlig for at lave telefonfis? Jamen det er vel indledningsvis en, jeg vil tro det er en bøde, jeg ved det faktisk ikke helt rigtigt, men jeg tror det er i bødeniveau. 500 kroner starter man nok med, og så ganger man det op efterhånden, som man kommer deroppe af. Okay. Tak for interviewet. Selv tak.